Fuck, hvor de keder sig. Det er da helt sindssygt. Og de der, de ej, nogle børn. Ej, nogle kattebørn, der går der. Ej, nogle pattebørn. Det er Mark. Har I omgjort fravær for, hvilken har været der? Hvad har I lavet? Vi har været der i den første, og så gik vi ud og arbejde, men hvad har I lavet noget bestemt? Har han så forklaret, eller? Jamen, det var der den kasse. Du finder ud af, hvad for længe du skal. Hvor stor kassen skal være. Carface. Who gives a fuck? Der går en næse. Det er Martin. Selveste Martin. Hvad så? Får du røget, hva'? Får du røget lidt? Det var bare sådan, da du skulle ind i kiosken, skulle du have blå Kings og Cones eller hvad? Ja. Ja. Det skulle du så alligevel. Det tager du stille og roligt. Det tager du lige med et gram eller? Super. Det var fucking fedt, da han skulle ind og købe de der. Jeg stod lige bagved. Så stod jeg bare sådan, det du skulle da ikke gammel nok til det der, Martin. Og han er ikke over 18 år, så han kæft. Han stod der og skulle have sin smøger og koge. Så gik han over på Vilas bag. Ja, Jonas, du stod der den sidste halve time på kassen med de der flasker og samlede dem op igen på den der. Den var der. Den var åben. De lå nede under stenen? Ja. Det er ikke så svært at finde. Det er sådan easy. De ligger sådan lige, hvis du går ned der, hvor man ryger så under fliserne. Jonas, nu stopper du, mand. Du er fucked up. Han er virkelig fucked up. De ender med at kaste det der på. Prøv at se, de ligner sådan en sok på hovedet. Haha, det er en skugge, så. Kan den da ikke?